Jo, og velkommen til den her vlog. I dag der skal vi bare lave noget random shit, men det bliver nok spændende. Ja, lad os bare se, hvad der kommer til at ske. Ja. Lad os bare komme ud i det. Så er vi på ryggen, og vi har badet lidt havlet i. Og, ja, som I nok kan se. Ja, og Elias han har så lige slået mig. ødelagt sin store tog. Ja. Han har slået sig på stigen. Og så har vi tidslinjen herovre. Yes. Skål. Nu sig hvad du på. Hvad så nu sig hvad du på. Hvad så nu. Nu skal vi lave noget fuldstændig crazy. Vi skal simpelthen hoppe fra der, i hvert fald 20 meter, 100%. Jeg tror det er en der 30 meter. Helt klart, helt klart. Skal vi bare komme til den? Lad os gøre det. Det er pisse irriterende, at Patrick han ikke hopper med mig. Han virker faktisk en smule arrogant. Vildeste jeg nogensinde har fået i mit liv, mand. Hvor hopper du ikke med mig, mand? Du er så lidt mærkelig, så jeg gad ikke. Det var simpelthen 20 meter. Tro det eller være, men det var det kraftedeme. Det er noget af det vildeste, der nogensinde er sket på den her kanal. Ja. Det... Fuck, jeg fryser. Det er fucking koldt, mand. Nu går vi derop. Nu går vi fandme helt derop. Det er ikke særlig højt. Det er måske 1 meter. Ja, lad os prøve. Lad os komme til det. Fuck det der, jeg går til hjem. Fuck det der, jeg skal ikke hoppe derfra, men fucking svans for fuck mig. Hvad fanden har du gang i din svabe? Men jeg hoppede derfra. Det var dig, der hoppede derovre. Nej, det var... et lille sted. Det var mig, der hoppede for de 6 Ja, lad du være med at snakke, ikke? Det var mig, der hoppede derfra, du hoppede dernede fra. Ja, lad du være med at snakke. Ja, det er fint, det er fint. Han er jaloux, Det er fint. Jeg synes, Elias brokker sig alt for meget. Og så siger han også nogle ting, der slet ikke giver mening. Jeg gider ikke finde med dig, hvis du bliver med det der pis. Jeg synes, det er virkelig nederen, at Patrick han bliver ved med at lyve for at få rampelyset. Det er næsten som om, han tror, han er hovedpersonen. Men jeg synes bare, vi skal begynde at hygge os lidt og være gode venner, ikke? Ja, jeg kan ikke kigge ind i dine øjne, uden jeg falder i ansigt, tidsløs som et maleri. Kan ikke se noget i de andre, de er usynlige for mig. Det er kun dit hjerte, som jeg prøver for min... Så har vi lige været på bryggen, og vi har sprunget ud fra 7 meter. Ja, sådan cirka. Det var griner nok. Det var fedt. Sammen med tidslinjen. Ja, tidslinjen. Skud ud til tidslinjen. I kan følge ham ned i beskrivelsen. Ja, der linker vi hans kanal. Og nu skal vi ellers bare hen og få testet en eller anden burger. Saucy med onion eller noget. Fra McDonald's. Ja. Præcis. Den 20. Er det 20 kroner? Ja, 20 kroner har jeg set. Det er sgu lækkert nok. Skal vi ikke bare komme derhen så? Jo, lad os komme til det. Okay, vi er lige begyndt at diskutere, om man skal have ur på venstre hånd. Eller på højre. Personligt siger jeg, at det er helt fucked at have det på højre hånd. Han har det altid på venstre arm. Han mener, at han har det på venstre, fordi han skriver med højre. Men jeg er venstrehåndet, så hvorfor skal jeg så ikke have det på højre? Det var det samme koncept. YouTube er vi ikke enige om, at det er venstre hånd. Det der, det er helt fucked. Det var det samme koncept. Nej. Det koncept, du bruger jeg jo også. Jeg er jo venstrehåndet. Det er som om Elias ikke forstår noget. Det er jo en ting, at man har sit ur på venstre hånd. Han er jo snart dum. Skriv det ned i kommentarerne, om det er venstre eller højre hånd, man skal have det på. Jeg har ret. Det kommer jo an på. Bare hold din kæft. Det er jo subjektivt. Sig nu bare stille. Det er som om, at Patrick ikke har styr på sit lort. Det jeg siger, det er jo rigtigt. Så har vi fået bedste. En beef sour cream and onion. Ja, der skulle åbenbart også være ristet løg i. Ja. Den er bare. Det koster en 20 bobs. 20 kroner. Og den ser sådan her ud, godt med snask, og prøver den lige hen i 2. Hvad for en? Nå, skal vi prøve den? Skal vi prøve den? Ja, lad os gøre. Skål. Skal vi bare sige, de får lort. Lort. Ja, fucking lort. Som I kan se, så er det ristet løg. Altså, det er ikke så stærk en smag, den har, men det passer ikke godt til. Det er ikke en god kombo. Det er bare ikke en god kombination. Hvad er det for en psychopath, der har fundet på det her lort? Nej. Altså, der er også løg i den her normalt. Altså. Ristet løg, og den her goofy ass fucking dressing der i, den ødelægger hele smagen. Lidt ristet løg af en eller anden dressing. Den smager helvedes til. Ikke køb, bare lad være. Det er lort.
De kan bare ikke få virkelig i munden. Det er som at tage en burger, der ligger for længe, ind i sit køleskab, og så har du bare lige taget en Thousand Island, klasket på, og så bare lige nogle løg for at sige, at det skulle smage godt. Thousand Island, der er 30 dage for gammel. Ja, det nej tak. Altså, bare lad være, det er ikke 20 kroner værd. Det her, der er blevet tilføjet, det er bare ikke godt nok. Altså, jeg vil give den 3,5 måske. Jeg vil give den et eller det. Jeg kan simpelthen ikke anbefale det. Det smager røvhul. Ja, det er røvhul. Ja, det smager mere cheeseburger. Men jeg kan bare ikke give det der crunch og sour cream der i. Det smager røvhul. Ja, det synes jeg heller ikke sådan. Det kan ikke anbefales. Det smager røvhul. Det smager pis og lort.